Hvad så alle mine kriser, det er Christoffer her. Og i dag skal vi til at spille noget Team Fortress 2. Og nu har vi sådan en pyro baggrund. Og jeg har spillet det før, og det er lidt svært når man er nybegynder, men når du har spillet det i rigtig lang tid, så bliver du også rigtig god. Og jeg har fundet sådan en lige før. Jeg havde også en ekstra, men jeg skal nok finde den dag, når jeg køber en nøgle til dem. Hvis jeg får flere, så kan jeg også åbne de andre pakker. Vi skal til at gå i gang. Og der er kommet en ny update, og den har jeg ikke lige spillet på før. Så der er lige kommet nogle nye ting. Der kommer fucking create server, og ja, det er den her, jeg plejer altid at spille på. Jeg kender også mappet rigtig godt. Hvis du spiller på en server med det samme map, som du har spillet på hele tiden, så er det noget, du er god til. Så ved du godt, hvor det er, du går hen. Fordi hvis nu jeg er spy for eksempel, og der kommer en pyro efter mig, og jeg ikke kender mappet, så bliver jeg lige fanget i en mur, og så burn in hell. Og måske er du en kære. Come on. Yes, brofist. Eller high five. What the fuck? De kan ikke fuck med demoman, når han er sådan her. Så fucking bitch, kan bare dø. Fucking godt det der. Oh my god, wrecked. Oh fuck. Nice try. Sucker. Ah, for helvede. Nu skal jeg lige prøve at se brug skills, hvis jeg kan gøre det. Kommer lige herover. Pis. Get wrecked. Og det bedste er ved det der sværd jeg bruger, det gør sådan hver gang når jeg slår nogen ihjel med det, så får jeg fuldt liv. Men så snart du tager det frem, og du ikke har slået nogen ihjel på det, så kan du ikke skifte våben. Okay, han har brug for liv. Spy! Og ja, det er set med det moment, det er bare mega fedt. Vi står mod hinanden begge to. Oh fuck. Motherfucker. Yes. Motherfucker. Nej! Oh my god, man. Nope. Godt så. Kom så din klamme hemorrider. Oh. Nu smadrer vi ham kraftigt.
Nej. Og så. Can't touch this dude. Oh shit. Jeg så endelig den der fucking spy. Og der er han! Oh my god. Lad os lige se det her igen. Oh my god. Fucking klar det. Og jeg kom på en af de bedste spillere. Hold nu kæft, mand. Okay, jeg kan ikke lige skrive. Men alle mine kriser, jeg tror det var det for den video. Og hvis I godt kan lide den, så husk at smide like. Og I må også gerne tjekke Sukken TV's kanal ud. Det ligger i description below. Og så ses vi senere til næste video.